Hey guys. Vi vil bare lige sige noget om vores kanal, og Ja, lige introducere jer til, hvordan den kommer til at blive, eller hvordan vi håber, den kommer til at blive. ja, og Og sige lidt om, hvordan det kommer til at udvikle sig. når I ser den her video, vil der nok også være en Hunger Games video op i hvert fald. Ja. Og det er så bare sådan den første rigtige sådan gameplay video vi vil lave, eller vi laver. Men der vil selvfølgelig også komme Battlefield videoer, Battlefield 2. Og det er Der vil ikke, komme lidt af hvert. der kommer nok ikke Battlefield 2 Bad Company op, men Battlefield 3 og Battlefield 2 i hvert fald, tror jeg. Altså, alt hvad vi lige kan få fingrene i, ikke så? Ja. I hvert fald, det der gang 10 kommer op, det er Minecraft. Lidt Spore måske, det er jeg virkelig helt besluttet nu. Og BF2 det og skal nok BF3. også være noget. Måske noget Counter-Strike og, Ja. Og måske noget hardball in, altså Ja, real life. noget hardball footage, vi måske putter op. Ja. Så, det kunne blive Men rigtig det var- fedt. Håber I vil kunne lide det og abonnere og subscribe. Subs og alt det der. Ja. Det er ikke så meget at sige andet end det. Håber I kan lide os, og ikke synes vi er nogle facts. For det vil være ordentligt underligt, vil jeg sige. Kan vi ikke nogen facts? Kun halvt. Måske. Så, vi ses. Hej på dig. Sniffer Gaming, signing out.